Synes du, der er meget vold i København? Eller er der bare blevet pisket en stemning op om, at der er mere vold? Eller er det måske medierne, der får os til at tro, at det hele er blevet mere voldeligt? Vi hører hele tiden, at der bliver mere og mere vold i gaderne. Men hvad handler det egentlig om? Handler det ikke bare om, at der er nogle aviser, der tjener penge på at piske en stemning op? Vold i København? Nej, det synes jeg faktisk ikke. Det er ikke det, jeg oplever. Hvis du færdes på Nørrebro, er jeg aldrig bange for at være herinde. Jeg har været her på pladsen i 20 år nu, og jeg vil næsten sige i øjeblikket, at den er så fredelig, som den aldrig nogensinde har været før. Føler du, at Danmark er et farligt samfund at leve i? Nej. Det gør jeg ikke. Jeg er bekymret for min datter, når hun bliver større, fordi jeg synes, det er faktisk farligere at være en ung menneske i Danmark, end det er at være et voksen menneske i Danmark. Fordi jeg ved godt, at det er bander, og det er hærværk og forskellige voldsomme episoder. Selv rundt omkring i den her lille bydel, som jeg ved ikke, at hun har. Ligesom derovre, hvor det for en måned siden har været en... Var det der, hvor den unge knægt blev slået ihjel med kælder? Nemlig. Og det ser ud som om et meget fredeligt sted, og man kan næsten ikke forestille sig, at det skete lige derovre. Men når min datter er 12 år, 13 år gammel, så skal hun også gå forbi det sted mange gange, ikke? Okay, så selvom de voksne måske ikke har opdaget det, så sker der altså noget blandt de unge. På Nørrebro så finder jeg nogle teenager, der gerne vil fortælle mig, hvordan de ser på tingene. Synes I, der er meget vold i København? Der er meget vold. Men er det noget, du oplever? Har du oplevet selv vold? Ja, meget. Okay, du har simpelthen været op og slås? Og... Mange. Hvorfor? Det er mere sådan nogle problemer i. Hvad siger du? Problemer. Hvad for nogle typer problemer? Det er nærmest ligesom, når ens venner er nød eller sådan noget, ikke? Ja. Så nærmest... Du har måske oplevet det, så ringer de til folk og nærmest samler dem og sådan noget, ikke? Ja. Hvad kan det være for nogle problemer, som gør, at... Er det slåskampe? Er det knivstikkeri? Det for det meste gælder på vel bare slåskampe? Det er mere sådan noget med klaner jo, altså. Ligesom Mjøllerparken, Lundtoftegade og sådan noget, ikke? Nå, så det er ligesom de... Der er nogen, der ikke holder sammen, jo. Okay. Når du siger holder sammen, hvad mener du med det? Altså nogen... Hvis nu jeg går her og sådan et eksempel, ikke? Og det kommer ind fra en anden sted og kigger skævt på mig. Inden han går over til mig og siger, at hvorfor kigger du skævt på mig? Gør man det? Det gør man. Mens jeg sad og kiggede aviser igennem, faldt jeg over en artikel med Karim Maktabi. Han er ude på over 200 forskellige skoler hvert år og taler med de unge omkring vold. Jeg tænkte, her er en mand, der ved noget om vold. For mig at se, gennem de i hvert fald 12 år, jeg har arbejdet, er der kommet meget mere vold. Og den vold, den er bekymrende helt ned at hente i børnehaven. Den er i skolen, og det gør i hvert fald, at 40% af skolelærer ikke ønsker at være i den tjeneste mere. Det er simpelthen blevet for voldsomt. Mange har troet, det var en overgangsfase, men år for år, så stiger den, og det slider simpelthen. De røver min bare vent og se, shit. Bitch, vi bevæbner til tænderne. Yes. Så stil dig op og bliv pillet ned. Musikverden, de gør det moderne. Simpelthen. Ja. Så vold er blevet moderne sådan set? Ja, det kan man. Vold moderne, altså. Der er også mange, de laver også mange kampagner om at stoppe volden, men når det er, de har sådan en tekst der, så er der så meget i teksten, der handler om vold, som de selv udfører. Og det påvirker også ens sind, simpelthen. Man stikker støj, hvad siger du? Det skal stop heller. Eller få en kugle i panden i form af skarp rap. Vi glemmer i gangster bits, det bare støj og gammel track. Du ved, før tiden handler hiphop mere om dans, jo, ikke? Ja, det præcis. Det handler mere om dans. Jeg ved det ikke, altså. Folk begynder at blive unormalt efter en film, der hedder, hvad var den hed? Blood and Blood Out? Ja. Hvad for det? Blood and Blood Out. Det er sådan en spansk film, og noget, ikke? Okay. Så det du var altså lige efter den film, begynder bare folk at... Okay, det mærker I simpelthen? Det er sådan. Okay.
Vil du prøve at se den engang? Jeg har den derhjemme.